Jamen, skål her Ølgaard. Turens sidste Guinness. Altså vi sagde, Guinness doesn't travel. Den smager bare bedre i Irland, end den gør nogen andre steder. Vi er på vej til London. Jens og jeg, vi har jo tilbragt weekenden på et 5-stjernet psykopat-luksushotel, som min fætter skaffede os værelser på. Og jeg tror, de troede, at mig og Jens, vi var et meget smukt bøssepar. Sådan som vi lå der i ske om morgenen, når de kom ind med det der morgenbord. Det var faktisk rigtig hyggeligt. Så Jens, du skal til at holde op med at filme, ellers får du aldrig drukket din øl. Vi har 7 minutter, til vi skal være på flyveren. Skål. Skål. Og nu er vi på vej hen til venue, til Get In. Drengene, de er samlet op på hotellet, tror jeg, i en shuttle sammen med Ramsing. Jeg savner drengene. Når vi skal spille koncert, så er det dejligt at arbejde, eller så er det næsten som om man ikke arbejder. Og så er det jo også bare nogle dejlige drenge. Og jeg savner dem. Og jeg håber, de har savnet mig. Nå, men vi er i London, sidder her på Dingwalls. Dejligt sted. Sindssygt fed by. Jeg har ikke rigtig været her før. Andet end sidst vi var her, der var vi her kun en halv dag. Så det har været sygt fedt at gå rundt og snuse lidt til byen. Og nu skal vi spille her i aften. Det tror jeg bliver bomben. Hverken nervøse. Jo, måske. Ja, jeg tror bare, vi glæder os. Det er bare fedt at få lov at spille igen. Jeg tror alle sammen, når vi er hjemme, så sidder vi og triller lidt tommelfinger. Eller bare kommer til at drikke os alt for fulde, fordi vi ikke lige ved, hvad vi skal lave. Nu er vi klar igen til at give den gas. Det er klar. Bum. Yes, ja.